Kære ambassadør, kulturattaché, skoledirektør, rektor, professorer, skoleledere og kære alle I andre tilhørere. På vegne af Odense Kommune er jeg meget glad for at kunne byde jer alle sammen velkommen til H.C. Andersens hjemby, til H.C. Andersens Centret og til H.C. Andersen Festivals 2016. Som rådmand for børn og unge er jeg naturligvis også glad og beæret over jeres interesse i at høre mere om det danske skolesystem og hvordan vi arbejder med kreativitet i eventyrets by. For mig at se er vores allervigtigste opgave at skabe de bedste rammer for, at alle børn og unge kan finde ind til at udleve deres drømme. Også de børn og unge, hvor det ikke lige ligger i kortene, at deres drøm skal blive til virkelighed. Vi skal arbejde med børnenes drømme og give dem mod og vilje til at forfølge dem, så de bliver til virkelighed. Derfor hedder min tale til jer i dag også Dare to Dream. Men hvordan gør vi det? Hvordan lærer vi et barn at drømme? Og hvad er det for færdigheder eller kompetencer, man skal have for at ture drømme? Både som børn og fagprofessionelle i eventyrets børn har vi jo H.C. Andersen som inspirationskilde. Den fineste inspirationskilde, man kunne tænke sig. H.C. Andersen blev født i fattigdom, ikke så langt herfra tilbage i 1805, men endte med at blive en verdensberømt forfatter. Hvad var hans vej, og hvad var vigtige begivenheder på den vej? Da H.C. Andersen var lille, læste hans far for ham hver aften, og var i det hele taget optaget af, at hans søn fra helt lille blev både kreativt og kognitivt stimuleret. Desværre døde hans far, da Andersen var 11 år, og han flyttede til København, bare 14 år gammel. I København havde han svært ved at passe ind. Han blev drillet og latterliggjort i løbet af sin skolegang på det kongelige teater, men han gav ikke op. Trods modstand havde han altid en ukuelig tro på sig selv og stoppede aldrig med at drømme om succes. Han tvivlede aldrig på sit talent. Han tog blot lidt tid om at opdage, at det lå i skrivekunsten og ikke i sang eller på teatret. Og det er jo netop det, som det er med drømme. De kan godt ændre sig undervejs, når man opdager, hvem man er og hvad man er dygtig til. Det afgørende for H.C. Andersen var, at han fra han var helt lille mærkede sin fars tro på ham, og at han gennem læsning og samtale fik skabt fundamentet for at blive skabende. Så havde han dygtige lærere, der kunne hjælpe ham med at finpudse det talent, han havde. Og hvad kan vi så som fagprofessionelle lære af H.C. Andersens historie? Vi ved i dag, hvor vigtigt det er at mestre sproget for at blive dygtige i fagene. Og vi ved, at ordforrådet allerede fra børnene er 3-4 år gamle, kommer til at spille en afgørende rolle for, hvor dygtige de bliver til at læse, når de bliver ældre, og altså for deres videre succes i skolesystemet og livet. Vi ved også, at noget af det, der kendetegner de børn og unge, der har svært ved at læse og ved at regne, netop er, at de tror meget lidt på sig selv, og at de ikke har fundet ud af, hvad de er dygtige til. De kan ikke se deres egne potentialer. Det er ikke alle, der har en H.C. Andersens far. Derfor er der nogle gange nogen, der skal have hjælp af nogle andre, og det kunne være os. Og derfor er arbejdet med børnenes personlige og sociale kompetencer også en meget vigtig del af skolearbejdet. Det er det, vi kalder for dannelsesopgaven, som skal sikre, at alle børn kan forlade skolen som hele mennesker. De skal nemlig også lære sig selv at kende, deres værdier og hvad de interesserer sig for. Og de skal mærke, at verden er større end dem selv, og lære, hvorfor personlig frihed, fælles ansvar og bæredygtighed er vigtig for, at morgendagen bliver god. Og det er netop det fundament,
vi forsøger at skabe fra børnene er helt små, i tæt samarbejde med forældre, børnehaver og skoler, fordi vi har et fælles mål om at lære børn at finde ind til deres drøm og ture forfølge den. Jeg håber, I alle sammen vil blive inspireret i dag og tage noget nyt med jer hjem. Og så håber jeg jo også som deputy mayor, at I får tid til at opleve vores skønne by, som virkelig tager sig godt ud i de her dage. Så velkommen til Odense og velkommen til konferencen.